Det er Odense Børnekohorte, og det dækker også et ganske almindeligt eftersyn. Lige om lidt, Samuel, så får du lov til at komme herover og ligge i stolen, og så kigger jeg på dine tænder. Når jeg har kigget på dem, så kommer du over at sidde, og så tager jeg et fotografi af dine tænder, og til sidst så skal du over have en lille gave, der står herovre i vindueskarmen. Jeg skal lige vise dig, hvad jeg skal gøre, når det er, du skal kigge på dine tænder. Prøv lige at kigge over til mig. Jeg har noget heroppe på bakken, du skal se. Jeg har et lille spejl, som vi kan se tænderne i. Kan du se dig selv inde i spejlet? Kan du se tænderne? Ja, I må lige kigge også. Prøv at du gabe højt op. Hvor er du god til at gabe. Prøv så at lukke tænderne sammen. Ja, du er dygtig. Jeg skal lige vise dig den her mærkepind, for så kan man høre, hvor stærkt tænderne er. Så gør man sådan her. Kan I lige prøve på hånden her også? Så kan vi prøve på den lille tand. Prøv at du gabe højt. Prøv at høre, om den siger klik, klik. Kunne du høre, de er stærke? Jeg kunne godt høre det. Jeg kan lige prøve at tørre med den lille vatrulle. Måske skal jeg bruge den her også. Ja, det er fint. Så skal du prøve den sjove her. Det er den, der kan lave blæsevejr på min hånd, når jeg trykker på den der knap. Prøv at komme med din hånd. Prøv at komme med den anden hånd. Vi kan prøve på den lille tand, der sidder der. Er det dejligt? Ja. Hvis jeg flytter mig, Samuel, er du så stærk, at du kan stille dig her og selv kravle op i stolen? Har du så mange kræfter? Ja. Du er godt nok god. Så må du sætte dig ned på numsen. Kan du selv tage solbrillerne på? Vil du låne dem? Værsgo, så tager jeg lige mine briller på også. Så skal du få lov til at ligge ned lige om et øjeblik. Prøv lige at mærke, hvor blød mine handsker er. Er det ikke dejligt? Jo. Samuel, er du klar til at hjælpe mig med at tælle til 3, så lægger vi stolen ned? Nu. 1, 2, 3. Værsgo og køre ned. Sådan. Så tager jeg lige lyset med herhen også, ikke også? Jeg kommer lige op og passer på dig. Hej. Kan du kravle herhen til mig, så du kommer lidt ud over kanten? Og længere endnu. Lige det. Ja, det var rigtig flot. Jeg skubber lige lidt til dig. Kan du strække benene? Ja. Så tager jeg lige bakken herhen med det lille spejl og mærkepinden på. Det er rigtig godt, hvis du kan holde fingrene dernede. Så skal du bare se, så kommer der lys på. Ej, du er god til det her. Så kigger jeg med spejlet. Kan du åbne munden? Ja. Så varmer jeg lige spejlet, og så skal jeg bruge luftpusteren. Det var den her. Først puster jeg på spejlet, og så puster jeg på din tand. Så skal vi lave stærkt tanden med mærkepinden. Jeg drejer dit hoved. Kan du høre, at den er stærk? Det kan jeg også. Jeg kigger på 0,5 plus, brun flade 1,5. 0,4 plus, jeg skal have mere lys på dig. Du ligger så fint. Jeg puster lige igen. Kan du åbne munden, så kigger jeg lige ind i munden igen. Jeg puster på dig. Hey, hvor er det flot. Så skal jeg bruge mærkepinden. Jeg er kommet til 0,3 plus, 0,2 plus, 0,1 plus. Plus 0,1, 0,2, 0,3. Og jeg skal lige puste noget mere. Hey, hvor er du god til det her. Det er så flot. Plus 0,4, 0,5. Den er hvid, flade 1 og 3 og 5. Jeg kigger lige på tænderne i undermunden også, ikke også? Puster lige her. Ej, hvor er du god til at gabe. Så flot. Jeg kigger på 0,5 minus, hvid, flade 1, 3. 0,4, 0,3, hvid, flade 3. 0,2, 0,1 minus, 0,1, 0,2, 0,3. Jeg puster lige på de store tænder. Og du gaber så flot op. Ej, hvor er du altså god til at ligge stille. Skal jeg lige se på den tand. Minus 0,4, minus 0,5, hvid, flade 1, 3, 5. Så skal jeg lige mærke på din tunge. Kan du række tungen ud til mig? Ja, det er flot. Høj, du er god. Jeg mærker lige den anden side også. Ja, det er flot. Så skal du lukke tænderne sammen. Ja, så ser jeg Max OB. Der er midtlinjeforskydning. Ja, du er rigtig dygtig. Der er faktisk saksbid. 0,5 plus, 0,4 plus. Ja. Så skal du se. Så får du lov til at komme op og sidde. Den gider ikke lige nu. Prøv lige igen. Sådan. Men du bare hurtigt tilbage igen, så kommer du til at sidde rigtig flot her. Så skal du se, så henter jeg lige mit fine kamera her også. Hej. Så skal du bare se. Så tager du bare benene her. Så læner du hovedet tilbage.
Og så skal vi lige have smileholderne ind. Du gaber rigtig højt op. Ja, du er dygtig til at gabe rigtig højt. Også en gang til. Ja. Måske lige få den til. Og så læner du hovedet lidt tilbage. Og så tykker du sammen. Og så holder du det. Godt. Så tager jeg lige billedet her. Ja, det er flot. Så skal vi lige have den her. Du tager bare den her ud. Så skal vi have den her ind. Den holder jeg. Du gaber rigtig højt op. Alt hvad du kan. Og så løfter du lige hovedet. Ja, ej, du er supermand til det her. Så tager vi lige billedet her. Flot. Så skal vi lige have det siden. Du gaber rigtig højt igen. Du må godt holde om oven i hovedet. Tak. Hvis du holder det her. Ja. Det er flot. Du gaber højt, lille skat. Ja, det er super. Så tager vi lige billedet her. Ah, det er så flot. Tusind tak for hjælpen. Tæller du lige til 1, 2, 3, så kører stolen ned igen. Nu. 1, 2, ja. 1, 2, 3. Du var hurtigere end mig. Så kører vi lige stolen ned. Du kan lægge solbrillerne herovre. Så skal du over have en gave nu. Det er også. Det var flot. Prøv du komme herover. Du se, vi sætter kassen hernede, så kan du bedst selv finde ting. Hvad kunne du tænke dig? Den bedste ting, du kunne finde. Skal det være en fingerring? Også. Til mor og far. Denne udvidede undersøgelse indeholder også det almindelige tandeftersyn, og vi skal bede jer om at udfylde et spørgeskema ved afkrydsning efterfølgende. Vi har desuden brug for, at nogle af jeres børn kommer igen til en mindre undersøgelse, så vi kan sammenligne vores undersøgelsesresultater. Tusind tak, fordi I vil være med. Med den lige hilsen, Tandplejen og Odense Børnekohorte.